Nu skal vi... Vi fandt for alt, altså vi snakker om for en givet elektronkonfiguration, kan vi få den der hele så fulde forskellige termer, som har masse niveauer. Og til hver niveau hører der mindst en og mange gange flere tilstand, det vil sige bølgefunktioner. Og hvis vi nu vil reproducere det periodiske system, så skal jeg finde ud af hvilken hver rækkeføring energi af alle de forskellige niveauer og termer. Så hvad er den energetiske lavestliggende af alle de der termer, som jeg får fra en elektronkonfiguration? Kort sagt, hvad er termsymbol for grundtilstand for givet elektronkonfiguration? Og dermed termsymbol for grundtilstand af alle de atomer i det periodiske tabel. Og der kommer, det kan man selvfølgelig, hvis man regner det ud, hvis man regner, løser Schrödinger-ligning, og tilnærmelsesvis løser Schrödinger-ligning med det der orbitaltilnærmelse, f.eks. Hartree-Fock-metoden, så kan man regne det ud for alle de forskellige kombinationer af L og S, og bare finde ud af, hvad der kommer ud. Og det får du normalt også rigtigt, om man kan se det. Men det er også baseret på analyse af spektra, fandt man frem til nogle regler. Og det er de såkaldte Hunds regler, om for at finde ud af, hvad er grundtilstand. Dem skal vi lige have samlet sammen. Hunds regler. Godt. For grundtilstand. Grundtilstand. Og grundtilstand, det er altså tilstand med det laveste energi, det vil sige, det er den bøllefunktion, den mange elektron bøllefunktion med det laveste energi. Godt, og det allerførste er, vi skal rent faktisk kigge efter spin, det totale spin. Vi skal kigge efter stor S. Det er det vigtigste. Det er det første, vi går. Og det vil sige, energien falder. Jeg kan ikke skrive det helt ud. Energien falder med spin med stigende multiplicitet. Ja, hvad skal man sige? Stigende værdi af 2s plus 1. Og det betyder, at hvis jeg har en singlet eller en triplet, ligesom i helium, hvor vi har to elektroner, singlet og triplet. Triplet, det er højere spinmultiplicitet, det er 2s plus 1 lige med 3. Ohmlys, triplet 3. Og singlet er 2s plus 1 lige med 1. Så tripletten har den højere multiplicitet. Triplet har den lavere energi. Generelt, hvis jeg har mulighed for en singlet og triplet tilstand, ud fra den samme elektronkonfiguration, så har triplet den lavere energi. Så den første er S. Bagefter skal vi kigge efter stor L. Og der er, og betyder det jo skridt nummer 2. Så jeg har valgt allerede en S-værdi. Jeg fandt allerede ud af, om det er, hvilken S-værdi giver mig den lavere energi. Så for givet S, eller givet multiplicitet, 2s plus 1. Hvad gør energien så? Energien falder igen med stigende værdi af L. Og det betyder, hvis jeg for eksempel nu siger, okay, nu har jeg et eller andet triplet. For eksempel, jeg har en triplet D, en triplet P eller en triplet S. Det har det samme værdi af S, det vil sige, eller samme værdi af 2S plus 1, samme multiplicitet. Så dem kan jeg direkte sammenligne. Så hvilken har den højeste, laveste energi? Ja, det må være den, fordi den har den højeste værdi af L.
wie zum Herbwade. For example, es lime 0 1 eller 2s plus 1 lime 1 eller 3. Og der var det den med det højeste multiplicitet, som har den laveste energi. Yep. Det var S, så kommer L, og så kommer J. Den tredje, vi skal kigge nu på, J. Og det vil sige, at nu har vi jo allerede valgt en S og en L-værdi. Det vil sige, at vi har rent faktisk en term allerede. Så der får vi et givet term. 2S plus 1. Jeg får et givet term. Skal vi så kigge på, for den givet term, hvilke J-værdier har nu det højere eller lavere energi. Og der er vi nødt til at skelne mellem, om vi har et halvfyldt, mindre end halvfyldt skal, eller mere end halvfyldt skal. Mindre end halv følt. Der må jeg være en underskal, i princippet underskal. Eller tilfælde med mere og resten. Er det samme? Mere end halvfyldt underskal. Hvad er det? Ja, hvis jeg nu tænker på... Lad os skrive det her. For eksempel... Kulstof. Kulstof igen, der er to p-orbitaler. Tre styks. Og vi ved godt, at vi har sådan noget. Så skal vi have det, snakker vi allerede om tirsdag. Det er vel helt klart mindre end halvfyldt. Hvad er så et eksempel for den anden? For det mere end halvfyldt, det må jo vel være ilt. For det kvælstof har jeg en halvfyldt p-skal. Ilt, 2p, der har vi jo sådan noget. Hvor jeg ikke, i øvrigt, jeg har selvfølgelig absolut ikke sagt, hvad for et p-orbital jeg har fyldt det ind. Og jeg siger heller ikke noget, hvor den spin nu er. Altså bort fra her, der ved jeg godt. Det skal være modsat. Men om det nu er p1, p0, p-1, eller hvad det er, det har jeg ikke sagt noget om. Så det er mere end halvfyldt, det er mindre end halvfyldt. Godt. Så ved hvad har det for mindre end halvfyldt? Vi får laveste energi for mindste værdi af J. Jamen, det kan være halvfyldt. Der er en, der hedder mindre end halvfyldt, og en, der hedder mere end halvfyldt. Ja, selvfølgelig kan det være halvfyldt. Hvad er det så? Så er det hverken mindre end mere. Så er det kun én mulighed. Nå, ja, selvfølgelig. Så er der ikke noget udvalg. Derfor behøver jeg ikke skrive det. Godt. Skal vi tage... Altså, det er jo oplyst, hvad er, hvis den er halvfyldt? Så er der kun én jold. Lad os... Og derfor er der, vil jeg ikke sige, hvilken er den laveste. Altså, hvilken har den laveste energi, hvis der kun er én? Skal vi tage et par eksempler?